Hver dag ser 100 millioner internetbrugere video online. Det svarer til, at hver tredje ser video lige nu, ligesom dig. 80%, altså 4 ud af 5, kan huske en videoreklame, de har set i løbet af de sidste 30 dage. Det hænger sammen med, at man opfatter 95% af budskabet fra en video, i modsætning til kun 10%, hvis det præsenteres som tekst. Hos Animationsvideo.dk er vi helt vilde med webvideoer, fordi det er så stærkt et medie. Eksempelvis svarer 1 minut video til 1,8 millioner ord, hvis budskabet skal fortælles lige så detaljeret. Derfor siger 64% også, at de var mere tilbøjelige til at købe et produkt, efter at have set en produktvideo. Og 90% af alle brugere siger, at produktvideoer har været meget brugbare i deres beslutningsproces. Animationsvideoer øger i gennemsnit konverteringsraten med 20%, så måske du skulle overveje, om det er relevant. 45% af alle, der ser en video online, stopper efter 60 sekunder, og 60% efter 2 minutter, så vi stopper også her, hvis du altså stadig ser med.